Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller GTA 5. Jeg har endnu et dumt. Jeg har et rigtig dumt spørgsmål til jer, og det er: hvad vil du helst? Have en tam giraf som kæledyr, eller kunne trylle vand om til cola? I må meget gerne svare nede i kommentarfeltet, imens jeg kører videre med Trevor. Trevor Phillips Industries. Tusind tak, fordi I ser med. Som altid må I meget gerne efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Okay, Trevor. Lad os se, hvad det er, de her dudes vil. Jeg tror, at det her, det er de der O'Neill Brothers, den her mission. Jeg er ikke helt sikker. Den poppede i hvert fald frem, da Franklin lige ringede. Og den mission, Franklin har, er en eller anden assassinate. Wow. En assassination mission. Det var lidt svært at sige. Så jeg tror, at det her, det er den mission med de der O'Neill Brothers. Nu håber jeg ikke, at jeg skal køre rigtig, rigtig langt eller sådan noget mærkeligt. Nu se, hvad der sker her i den her cutscene, jeg forestiller mig kommer lige nu. Hey, Jimmy, listen, if you get this, can you give me a ring? Tell your mom too, will ya? And Tracy. Please, son. Daddy's been a bad boy. Please, son. You want a sniff? What fuck is wrong with you? Now see, the way I see it, this country was built by and for gasoline. So I'm just trying to prove my patriotic duty by, you know, doing this stuff. Oh man, it's cheap, but it's good. Gasolina? No. Wow. Sorry, Mrs. M. Jeg elsker, hun bare har fået styr på Trevor. Hvad sker der? Mikey, you want a beer? Oh shit, I'm sorry, I don't have any low carb. Fuck you. Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend? Why do you care? I don't care. Just trying to conversate. Well, I was out putting some people in their place. Ah, you know, there's more to this gig than just going crazy all the time, killing everyone in sight. Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit. The picket fences, the fucking happy endings. And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Oh yeah, you've achieved perfect balance. Balance? You've gone. Man, 10 years in the sun, your brain has melted. You say words that have no meaning. What is balance, huh? Huh? That I fucking kill only on the weekends. So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know. Yeah, sane. Okay. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic. Okay, yeah. Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole? I don't know, but I'll try. Well, that, I like your honesty. I spoke to Franklin. Why? Unlike you, he hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help. So you're ensuring that we lie low out here by calling LS and inviting a known accomplice of ours, you know, to what? Come out here, what, for a little visit? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself. You're right. I did do that. Apologize. It's not good enough. I'm leaving, huh? I might die. Hope you're happy. Right. Hey, I'm coming with you. No. Yes, I am. No. If nothing else, then to get out of this fucking dump. You're not going. Have fun, boys. Oh, I'm going. Make sure you don't fuck it up. Don't stay out too late. Hvad sker der? Har de lige fået en surrogatmor lige der, eller hvad sker der? Ej, hvor griner han. Okay, lad os komme af sted. He's tailing some guys, Mikey. Tailing. Okay, Franklin gør noget for ham. Hvad er delen? Nå, er det O'Neill Brothers? Det tror jeg, det er. Ah, jeg tror, vi skal teste de der O'Neills. Ja, de kører lige der. Det er engang løgn. Oh, vi har choppen med. Okay. Og nu skal vi fylde efter dem på max fart på. Okay. Okay, jeg elsker, vi har choppen med. Chop. Okay, vi ringer lige til Trevor og siger, hvor vi er.
Hey, Trevor. Hey, man, me and Chop on these punks. We're coming up to WH, north of Chuma. All right, the O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your best Pucci condo, when one of your roomies told them that you was gone. Okay, so if you're on the WH, that means you'll be coming through Raton Canyon, right? Shit, I guess. Good. Me and MT are gonna take the company chopper, meet you there. Company chopper, yes, Michael, it's a tax write-off. Frank, you still there? Yeah, I'm just about holding on to the road. We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business-stealing pricks on the road. Hey, dawg, can you, like, get on it? Because these dudes is rolling hard. We're 5 minutes out from the chopper. All right. Okay, vi har dem her. Vi skal lige have... What? What? Oh, fuck! Hvad skete der der? Okay. Kan vi vide, vi skal ud og jagte dem på vandet eller sådan noget? Har de vandscooter? Hvad sker der? Skal vi ud og jagte hillbillies ud i... Oh my god, hvad sker der nu? Go to the car. Okay, så skal Wooferen hjælpe os. Jeg synes også, det var mærkeligt, vi havde Chop med. Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out. They crashed? They dead? Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now. Vi skal finde dem. Vi skal finde dem med sådan noget infrarødt lys, tror jeg. Fordi de gemmer sig ude i skoven. Griner nok. Okay, skal vi se, om Trevor han har en helikopter? Don't worry. Er vi på vej derud, eller hvad? Vi er på vej. Go to the airfield. I can do that. Okay, hvad skete der lige for, at han sådan stoppede med at accelerere med det samme der? Incoming. Det var mærkeligt. Man, you're all business. Yeah, well, this is kind of important. These men don't like me, and they know we're back in the sandy shore, so... Okay, der har vi vores helikopter. The Biz Alley. Remember, she ain't mine, she's the company's. Hun er firmaet. Hvad står fuck fedt? Okay, det er en vild helikopter, det her. Go to the forest. I can do that. Åh, jeg elsker at flyve i spil. Wow. Okay, der røg en kaktus nu. There was a deal. The contract to end all contracts. Serious multinational stuff. I was this close! And they stole it off me. Hold up. If they stole your business, why do they want you dead? What's with all the questions? Can't you just take my side for once? Hey, I'm coming along for the ride, ain't I? Yeah, but I sense your heart ain't in it. Yeah, I'm lucky my heart ain't in a pie on your kitchen table. Always with the quips. You're such a depressing cynic. Oh, poor Trevor. I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings and emotions. Jeg elsker deres samtaler. Wait a second. I remember this chopper. We used this to break into the IAA building. You stole it from the FIB? Vi stjålede den her. I took it in lieu of payment. There was a rifle on board too, so if your panties aren't all in a twist over stolen office supplies... Okay, hey, vi er fremme. Lad os se, hvad vi skal her. Them hick dudes in the woods. That model's okay. Dead with a thermal scope. Look for their heat signatures. Ja, yeah, okay. Har jeg ikke noget at zoome ind med den her? Check the river. They might be trying to float okay. Out of here. Okay, der er en masse... Halløjsov. Yeah, he looks like a human being. Brought his ass down. Moving target brought down. En ned. We ain't found him yet. Hvad har vi hernede? Okay, det er også en kroner. Der står en dude. Hvad har vi mere? Jeg håber ikke, vi kommer til at skyde... Jeg skulle til at sige, at vi kommer til at skyde Sasquatch. Wow, okay! Jeg følger efter Chop. Jeg vil nok heller lige skyde til noget andet. Kom så Chop! Find ham! Jeg elsker, at vi har en woofer med os.
Wow, okay, de skyder på ham. Hvor er han henne? Hvor er han henne, Chop? Er han her? Han er over på den anden side. Okay, deroppe er han. Et eller andet sted hernede. Hvad er Chop? Er du med? Kom så, Chop. Okay, jeg tror han er heroppe. Oh, der står en af de der. Nå, det jeg sagde med Sasquatch, der har åbenbart været gemt sådan en ikke afskyelig snemand, sådan en dude i spillet i mega lang tid åbenbart. Der har i hvert fald været rygter om det. Sådan. Skal vi selv gøre det? Okay. Åh nej. Now that the angry hillbillies with rockets are dead, is there anyone else we should worry about trying to kill you? Oh, sure. Yeah, there's some bikers, the Chinese, Madrizo's people, but whatever. Don't act like you're so popular. Oh, skal Chop med på helikopteren? Grineren. Kom så, Woofer. Ja. Hvor er det fedt. Så vi har Chop med os. You know the airfield's mine, don't you? Oh yeah, you can afford a runway, but you can't afford to move out of that corrugated metal. Got the doggo. So how you guys doing? Well, we're alive. Hey, good work down there. I'm the one who says thank you. He was helping me. Thank you, Franklin. Yeah, it's cool, home. And thank you, Chop. Hey. Woof. Are you gonna tell us exactly what we were helping with? I know you said these guys stole some business, but that doesn't really explain why they wanted you dead. Didn't I say what happened after they Oh my god, hvad der er sket? Trevor har alle i verden efter ham. Det er helt vildt. Kineser, Mandrosa, eller hvad han hedder. Jeg ved ikke hvad. Og så de der O'Neill, som vi nu har dræbt. Kunne vi få lidt mindre fart på her? Lidt mindre fart på. Sådan. Kan vi lande? Sådan. Helping a friend in need. Come on, Chop. Come on. Oh yeah. Taking out some hillbilly crank dealers on a blood feud. That's what I live for. Hey, Trev, man, we gonna borrow this and head back to town. Sure. Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in. See you back at Castle Phillips, Mike. Yeah, thanks for the warning. Cool beans. Så er vi klar den mission. Hvad skal vi så klare? Vi har den der konvoj. Det kan være, at vi bare skal tage den her, og så prøve at se, om vi kan få den her konvoj ned med nakken allerede herfra. Jeg tror, det bliver lidt svært, men det kunne være lidt grineren, hvis vi bare kan bruge helikopteren. Jeg er i hvert fald, jeg er på. Jeg er mega meget på. Men ja, kan vide, om det er sådan noget, hvor man ikke må være særlig højt op. Det er et fængsel, der må man slet ikke flyve ind over, mener jeg. Så prøver jeg, at man bliver skudt ned. Jeg tror ikke, man må komme derind i hvert fald. Okay, så HS derovre, ikke? Det er en af high setup tingene. Og jeg tror, det er en ting, der kører rundt, vi skal have fat i. Nu må vi lige se her. Det kan godt være, det er røvsvært at få fat på det, faktisk. Okay, hvad har... der er den. Det er en konvoj. Konvoj. Der er mange. Og hardwaren må ikke blive ødelagt. Okay. Jamen, det bliver jo nemt. Hvis vi nu lige prøver at være en douche og lande her. Hey, hvad så? De har lidt meget HP, når de har de der armor ting på. Det er skidt, jeg ikke kan se dem. Okay, dude.
har vi dem. Vi har dem ikke. Hvorfor laver de der civilister over det hele? Det værste er, at jeg tør næsten ikke at bruge en... Ah, lad være med det der. Skulle til at sige, der er en bag ved mig lige pludselig. Hvor er den der sidste gut? Oh, han er lige der. Fik vi den? Oh my god. Oh my god. Hvorfor er der ikke kommet noget politi nu? Det var lidt vildt. Hvorfor døde vi ikke der? Hvorfor døde vi ikke der? Det var sindssygt. Har jeg fået ødelagt et hjul eller hvad? Ja, der er røget hjul. Ah, det var derfor den sagde det der. Jeg kunne lige høre den der lyd fra baghjulet, der bare sagde... Okay, stop jer. Okay, vi skal tilbage med den her. Jeg er totalt oppe at køre over. Og så har vi snart et hejs, tror jeg. Klar til at blive gennemført. Og jeg tror, vi er ved at være mod... Er vi mod slutningen? Der er måske en to hejs tilbage, måske, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor lang historien er, men jeg tror, vi er ved at være... sådan godt igennem det allerede. Det er meget fedt, men der er jo sindssygt meget gøjl, man kan gå på jagt efter i det her spil. Plus GTA Online, som der er i latterligt mange mennesker, som sidder og spiller. Jeg kunne forestille mig, at der er mange af jer, der ser med derude, som har spillet det. Måske kører den her serie i baggrunden eller ved siden af jer, når I sidder og spiller GTA Online. Bare lige for at få historien med, når I ikke, hvis I ikke selv gider at spille det. Kunne du smut? Pomfrit. Okay, fuld mulle du, fuld mulle på den. Okay, 49 miles, 0,49, 46 miles, vi er godt på vej. Hvad er det, der var, nå, der er munitions i den, jeg tror bare vi skal bruge guns og gear og alt muligt. Det var super lækkert, at vi lige kunne få helikopteren, og det virkede det der. Den der improviserede plan der, den virkede bedre, end jeg nogensinde havde regnet med. Jeg tænkte, behøver vi købe body armor? Nej, kunne det være en god idé? Yeah. Kunne det være en god idé at kigge, hvor jeg skulle køre hen? Yeah, det er nok en ret god idé. Yes, en likørforretning. Okay, men køb booze. Det skal vi ikke lige bruge lige nu. Jeg kan vide, om det er det eneste, vi faktisk skal have fat i, eller om vi også skal have fat i en tank eller sådan noget. Sådan. Get out of the truck. I can do that. We did it. Vi klarer den sgu. Fedt, military. Den klarede vi sgu da meget godt. Så har vi en mission med... en assassination mission. Nu kan vi se, om Lester han siger. Lester the molester, bro! We got ourselves that military hardware. It's parked out back in my office. Alright, we might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab. Okay. Okay, så det er allerede hejst nu? Okay, det kan være, at de der assassination missioner ikke er så vigtige, som jeg troede, det var. Det kunne da godt se sådan ud. Så vi er nærmest allerede klar. Skal vi lige... jeg tænker lige body armor. Og et lille indkøbstur til ammunition hernede, måske er en velvalgt idé. Announce a new combat personal defense weapon. Okay, der er et eller andet nyt, de sælger også. Det kan være, det er en god idé lige at købe ind, så alligevel. Brems. Hey, ammunition. I har åbning også. Jeg åbner altså. Lækkert. What? Forget it. Just don't break anything or hurt me. Hvad skal vi have? Maybe I'll pay, maybe I won't. Jeg smutter lige væk her, så vi kan se, hvad vi har. Skal der noget mere? I don't have to shop here. All the disreputable people smuggling guns into the country these days. Just be grateful for my patronage. Of course. Sorry. Skal vi have en auto shotgun? Nej, skal vi ikke. Whatever I can do to not piss you off, I will do it. If Cuba altså lige reserve parachute smoke. Okay. Jeg har en masse. Vi har åbenbart en masse af det her, grineren. Og hvad i alverden er det her? En railgun. Er de her våben nye? Jeg kan ikke huske, der nogensinde har været en railgun i det her spil. Og en homing launcher. Purchased. Ja. Vi skal altså have en homing launcher. Sweet. Okay, Trevor har de vildeste våben nu. Grineren.
Okay, skal vi køre tilbage til heist-området? Hapsen snapsen. Kan du lige hoppe ind her? Jeg tror faktisk, vi tager heiste i næste afsnit, men tusind tak, fordi I har set med. Drenge og piger, det gør mig glad, at I gider se den her serie. Tusind tak, fordi I har set det hele. Der var jeg lige ved at smadre min lampe der. Det er sådan en Philips Hue-lampe. Det er ikke meningen, man normalt skal kunne se den, men jeg skal lige have fundet en eller anden måde at have det stående på. Men det er det, der giver det her blå lys. I skal næsten lige se her, nu hvor jeg lige har noget tid til at stene. Prøv at se her. Jeg har en mobiltelefon her, ikke? Og så så kan man gøre sådan her. Man kan skifte farve til sådan noget, sådan noget lys. Det har I måske også genkendt. Og noget grimt gul lys. Man kan faktisk skifte til hvad man vil. Man kan godt lide det blå der. Tusind tak fordi I har set med. Efterlad et like og en kommentar. Del den her serie med jeres venner. Og svar mig på om du helst vil have en tam giraf eller kunne trulle vand om til cola. Vi ses i næste afsnit, hvor vi skal hejste mega meget hype. Vi ses. Ej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.